Hej, vi er i dag til Vækstbar, hvor vi har besøg af Peter Krav Lauritsen fra Teksta, der lige har fortalt os lidt om lead-generering for webshops. Peter, hvis du kan prøve at fortælle os om de 3 vigtigste tips fra dit oplæg i dag. Klart. Nummer 1, det er helt sikkert at bruge flere penge. Rigtig mange webshops, de bruger alt for lidt på lead ads og lead-generering. Hvis man har svært ved at bruge flere penge på f.eks. Meta, så prøv at sprede din risiko ved at bruge Pinterest, Reddit med videre. Nummer 2, det er klart at få opsat markedsføringslovens paragraf 10 stykke 2, undtagelsen til udgangspunktet i dansk markedsføringsret, som gør, at du kan få lov til at sende e-mails til folk, der ikke giver samtykke. Der er nogle vilkår og betingelser for det, men der kan du virkelig hente noget effekt på kort tid, og det er nok det nemmeste tip at implementere i morgen, hvis du ikke har det allerede. Det sidste tip, jeg har taget med, det er at prøve at bruge noget andet end rabatkoder til at skaffe nyhedsbrevstilmeldinger. Det kan være alt lige fra fri fragt til gated content til hvad ved jeg. Det er selvfølgelig rabatkoden, der performer bedst, når vi kigger på omsætning og pris, men de andre kan sagtens konkurrere, når man så regner på profit og lifetime value. I dag har vi også haft besøg af Carsten Nygaard Nielsen fra Strategen, som har fortalt os lidt om ting, man kun siger om online marketing, når man er på bar. Så hvis du kan prøve lige at opsummere de 3 vigtigste pointer fra oplægget i dag. Ja, jeg tror også, en hovedpoint må være, at man kun arbejder effektivt med online marketing, når man arbejder med storytelling. Det er at være meget fokuseret på, hvad det er for en historie, man gerne vil fortælle. Det gør det bare nemmere at lave de rigtige annoncer og landingssider. Og jeg synes egentlig, at der er mange danske virksomheder, der er rigtig dårlige til storytelling. Det må være hovedpointen. Så er der sådan en underpointe om, at man skal være mere kreativ. Prøve annoncer, formater, billeder og tekster af, som har noget mere kant, så man skiller sig ud. Og den tredje ting, det må være, at hjemmesider ikke skal være så statiske. Det er muligt at give folk selvbetjeningsuniverser, beregner ting, hvor de kommer nemmere og tættere på noget information, de kan bruge til. Det må være hovedpointen. Tak for det.